Hej. Og i dag, der vil vi så lave, vi vil begynde på vores channel. Der er en, der hedder Kasper Erholm. Abonner ham lige. Det vil vi blive glade for, det vil han også. Han har skrevet, at vi skal gå ind i en online sæson. Og så hver eneste gang modstander, så skulle vi tage et glas saft. Og så skulle vi så hælde noget i. For eksempel kakaopulver og kanelpulver og sådan noget. Og så til sidst, hvis vi taber, så skal vi så spise og drikke det hele. Og der har vi så et glas saftevand. Vi har 2 mere, et der og et der. Og så vil vi så prøve at... så skal vi så fylde noget i hver eneste gang, der skulle blive skåret et mål ind på os. Men og så er der mål! Anime gusta bailar y morena noche. Samse fiesta. Vamos a la playa. Anime gusta bailar y morena noche. Louis Remy! Hey! Så er der chance for Grædje Mantika. Hvad kan Mantika? Hvad kan Mantika? Nej! Remy! Jeg kan ikke se! Den gik ikke. Og så har vi fået frispark med Christian Eriksen. Hvor brænder han? Nej, ikke så godt. Ej, nu er der så gået mål ind på baglås, så skal vi så putte en skefuld kakaopulver i vores saftevand. Det er så ikke Det er lækkert. Og nu står vi så lige i kampen. Så snart vi skal ud i forlænget, så kommer der en skefuld kakaopulver i. Dejligt. I lidt hyldeblomst. Det er kraftigt ikke så lækkert. Sådan, Egon. Jeg skal nok starte med at drikke Det det. skal vi sætte... Vi skal ikke drikke den. Så. Du får lige lidt ekstra i bolden. Tak. Sådan. Så. Det er så mit glas. Så. Så blev der scoret igen af Soric. Ja. Så skal vi putte noget kanel i. Golasso! Would it go? Would it go? Would it go? Would it go? It's a fucking good goal. Betinge, mand! Sådan! Så først vi skal ikke putte kanel i. Men hvis du scorer igen, så skal vi. Nu er vi så kommet til straffespark-konkurrence, men jeg siger lige, at hver eneste gang vi scorer i straffespark-konkurrence, det tæller ikke for, at vi skal putte noget i. Så der var vi vist lige heldige med, at jeg tog over. Og Jyf starter med at skyde. For helvede. Nej! For helvede. Fuck noget pis. Jeg ved, hvordan sparker til at høre. Kosa Begovic. Ja! Tjalala! Tjalala! Oh fuck. Oh fuck. Du brænder. Holy shit. Oh fuck. Han skyder op i hjørnet. Skyder der op i højre side. Pis! Fuck sker det for Eriksen ikke særlig god til det her. Fucking Eriksen, man! Skal jeg ikke lige prøve at skyde? Midten. Begovic! Skal jeg skyde? Ja. Du kan kraftedeme ikke finde ud af det. Så skal Søndergaard skyde. Matt Jarvis! Nej, Jeg tror, jeg vil lige skyde. vi har tabt. Vi har tabt. Nej, Vi skal tage den nu. Skyd højre side på det. Ja! Begovic! Kom så. Hvis du brænder nu, så er det tabt. Altså, nu har du fandme nemt med at skyde. Hattin Ben Arfa. Nej! Hvorfor Jo. brændte du? Ja! Ja! Vamos a la playa! Jeg skal tage den igen. Hvis han ikke tager den nu, så er vi tabt. Nej, fordi de startede. Ja! Du skal score nu. Virkelig meget lyst til at tage nu, men hvis jeg brænder, så er det min skyld. Nej! Kæft, Vi har ikke tabt endnu. Vi skal tage den her. kæft, du var dårlig. Hvis vi taber den her, så skal vi drikke vores ting. Paulinho. Aske sparker. Okay, Kom nu, bollen. Balotelli style. Gibbs. Nå, Nej. det brænder.
Jeg tager den. Det er gips. Han kan sgu ikke brænde igen. helvede. Aske. Jamen, det er sgu da ikke min skyld, at gips han er dårlig til at tage. Ja. Nu sparker jeg. Den lægger. Fandme nej. Fuck ja, Fuck jer, I er fucking bøsser. I gør bare lyd. Jo. I gør synder. I gør, Mads. Du lægger. Nej! Ah! Fuck, det var dårligt. Fuck yeah, så bliver... Men vi skal ikke drikke det. Det er det gode ved det. Nu. Hvad så, venner? Nu skal vi så drikke det. Kakao med 3. Skål. Wow, fy for helvede. Det er sgu. Jeg er munderlig. Fy for helvede. 2 sekunder. Så er det Victor. Så er det Sønders tur. Nu skal Ballo og Sønders ud på toilettet. Klamste oplevelse i mit liv. Ballo, hvad er det, du laver? Så lad os for helvede, kom. Bam, bam, bam,